kæft. Det virker også på tøsbørn, men der skal man kaste noget over. Jeg synes du altså ikke, man får kastet elektronisk udstyr efter hinanden. Nej, det kan du have ret i. Det var sådan lort, der gik i støt. Derfor tror jeg... Øj, så du har åbenbart! Jeg kan nok bedt. Lær! Er det lær? Jeg håber altså ikke, de har tænkt sig at lappe. Og her er kun mig. De andre har gået ud for at hente penge til det reservedele. Jeg håber altså ikke, de har tænkt sig at lappe gode gamle Maiken sammen med lær. Det kan jeg godt sige dig. Han er klar. Er det lær? Ja, det er lær. Du er en morsom mand, Stuart. Har du så dit svar? Det er meget beklageligt. Ja, gud er så, men han stak sgu af det. Det er altså ikke godt, det her, Stuart. Åh oh, nej, men er det ikke stadig vigtigt, at Danny trods alt har en normal og velfungerende familie? Samtalen tilbage på sporet engang. Jeg tror det er bedst, at Danny ikke administrerer sin egen penge lige for. Ja, det siger jeg ikke nej tak til. Min salige papa, han sagde altid. Junior, hvis en fremmed tilbyder dig en drink, så er det muligvis garantydesaft. Så sig for